Hvordan har du med andre folk af den hudfarve? De irriterer ikke mig så meget, kan jeg sige. Så du har det sådan fint med, at de er i landet? Ja, det er jo. Dem, der kommer for at være her, så er det dem, der kommer bare for penge. Ja, det ved vi alle sammen. Hvordan har du så med, at nogle andre hudfarver, de bliver sendt ud af landet, og at andre, de får ikke lov til at komme ind? Jeg forstår det ikke. Hvordan har du det med nogle folk, der kommer ind med andre hudfarver, og også nogle andre hudfarver, der er sendt ud af landet? Hvis de opfører sig pænt, så er jeg tilfreds. Okay. Mange tak. Ja. Hvordan har du med folk af andre hudfarver? Det har jeg fint nok med. Det gør ikke mig noget. Okay. Hvordan har du så med, at nogle folk, som også med andre hudfarver, bliver sendt ud af landet, og nogle de får ikke lov til at komme ind? Altså, det kommer an på, om de har gjort noget, der gør, at de skal sendes ud af landet, ikke? Ja. Men ellers så synes jeg ikke, det er i orden at sætte folk ud, bare fordi de har en hudfarve. Mange tak. Det er godt. Hvordan har du nogensinde oplevet racisme? Hallo? Har du nogensinde oplevet racisme? Har du nogensinde oplevet racisme? Nej, alle elsker mig. Er der nogensinde nogen, der har haft fordomme omkring din hudfarve? Ja, den elsker alligevel mig. Hvordan har du med racisme? Racisme? Det synes jeg er rigtig skidt. Det er tit svært. Jeg tror ikke, der er så mange, der er for racisme. Nej. Det er svært at uddybe, faktisk. Hvor jeg synes, det er selvfølgelig skidt, og jeg synes, man skal tænke dybt en gang imellem og prøve at finde, fordi det er tit, hvis man er uenig om noget, så kommer der nogle andre punkter, som kommer til at have indflydelse på det. Hvad synes du så om at folk med andre hudfarver, at nogen ikke får lov til at komme ind i landet, og at der er nogen, der bliver smidt ud? Jeg synes, man skal kigge hårdt for hudfarven, og så skal man tænke på, hvad folk har at tilbyde, og hvem man kan hjælpe. Og for eksempel, hvis man tager med børnepenge, og med hvad der er med checken og lige i øjeblikket, og man skal se, hvad kan de komme ind og tilbyde landet, eller kan man hjælpe nogen tilbage på fodet, så de kan komme til at bidrage. Det var Det var det.